Det er jo altså første gang i jeres liv, at I sidder sammen på en scene. Det er ikke første gang, at I mødes. Den historie kommer vi måske ind på senere. Måske. Først så vil jeg faktisk bede jer om at præsentere hinanden, som I ser hinanden på den her augustdag i 2017. Jørgen, hvad sætter du pris på? Hvad er det, du respekterer ved Susanne? Jeg respekterer, at hun er så smuk, som hun er. Altid. Og jeg respekterer, at hun har lavet et så stort forfatterskab og har sagt sin mening altid. Og at hendes mening altid er værd at høre på. Det sætter jeg virkelig pris på. Og hun har spillet en vigtig animerende rolle, synes jeg, for dansk litteratur i almindelighed, for åndslivet i Danmark i særdeleshed. Og det har jeg fulgt igennem årene. Jeg elsker at læse Susanne, også når hun skriver i avisen kronikker. Så er det, hvis der er en kronikker, Susanne Brøgger, i avisen, så er der en grund, så skal man læse den, altså. Det er altid følt. Og ikke fordi det er hende, men det er mere fordi det er helt sikkert, at det er interessant. Det der, og vigtigt, påtrængende, oven i købet, har jeg følt nogle gange, påtrængende vigtigt. Altså, hvis hun løfter stemmen i avisens form, så er det ikke for sjov. Og det er der jo altså mange, der gør for sjov. Susanne, hvad sætter du pris på? Hvad er det, du respekterer ved Jørgen Leth? Mm-hmm. Altså, for det første er Jørgen jo en gentleman. Og... Jamen, det er man nødt til at sige, når han ofte er blevet portrætteret som sådan en brutal type. Det vil jeg gerne dementere. Men jeg vil også sige, at jeg synes, at det er beundringsværdigt, at Jørgen Leth faktisk har valgt, bevidst eller ubevidst, i sin ungdom, hvor han har valgt at leve æstetikernes liv. Det sanselige liv. Nydelsens liv, at fokusere på det interessante. Og det synes jeg på en måde er modigt, fordi vi ved jo fra Søren Kierkegaard, at der er nogle gevaldige skyggesider ved den livsform, som ledsages af depressioner og idiosynkrasier. Og fordi tilværelsen hele tiden truer med at blive så kedelig, at man ikke kan være oppe på karusellens spidse. Hmm. Og så respekterer jeg den store kunstner, Jørgen er, at han så for eksempel i sin sidste bog kan trække hele grundlaget væk under sin livsforståelse. Og så at sige, nu vil jeg simpelthen leve så kedeligt som overhovedet muligt. og det er jo kunstneren i Jørgen, og skriften, der fører ham derhen, at han skriver en serenade til kedsomheden, og simpelthen sørge for at få så lidt indhold i dagen som overhovedet muligt. Ja. Det er godt. Da jeg forleden talte med Susanne Brøgger om Jørgens og Susannes fællesmængde, der sagde du, Susanne, at I to på en måde begge er en slags antropologer. Hvad mener du med det? Ja, altså nu er Jørgen mere ægte end jeg, fordi Jørgen har vitterligt studeret antropologi i det helt år, og jeg er kun skabsantropolog. Men til gengæld må jeg sige, at alle de yngre i min slægt og omgangskreds kvinder, de er alle sammen blevet antropologer. Mm. Så jeg har den der skabsantropolog, der simpelthen smitter andre til at blive det. Hvad jeg mener, at vi to har, vi er professionelle nysgerrige, ja. Og vi har hele vores liv undersøgt forskellige måder at leve på i verden, i forskellige kulturer. Du har altid elsket Malinowski, og du har fulgt i hans fodspor derud til øerne, Trobriandøerne, ja. Eller hvad det nu var. Ja. Og også den der antropolog, der kommer til Haiti, som studerer voodoo. Hmm. Altså, jeg har sådan set været skabsantropolog lige siden 2. verdenskrig, havde jeg sagt, hvor amerikanerne fandt ud af, efter de havde smidt atombomben over Hiroshima, hvis vi ikke finder ud af, at japanerne er anderledes, tænker anderledes, end vi gør, så vil verdenskrigene blive ved. Hmm. Og desværre er man så sidenhen gået
gået væk fra antropologien, og faget bliver nedlagt mange steder, fordi vi lever i en tidsalder, hvor man egentlig ikke interesserer sig for, hvordan den fremmede er. Jørgen, kan du genkende det her med, at I professionelle nysgerrige? Ja, det kan jeg, og jeg hæfter mig ved den allersidste sætning. Den er meget vigtig i dag, at vi ikke mere altså, er interesseret i, hvordan den fremmede er, hvad den fremmede vil. Det er jo slående i dag. Det er jo noget, man bliver desværre bliver gjort opmærksom på fra dag til dag. Og der synes jeg altså også, at som Susanne giver udtryk for, at antropologien eller nysgerrigheden er livsvigtig. Det er jo livsvigtigt, at vi er nysgerrige over for verden, at vi vil vide, hvordan verden fungerer, også uden for det her lille hul, der hedder Danmark, oprigtigt talt. Og det er som om, at den følelse samtidig forsvinder. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at man har nysgerrigheden som redskab i verden. At man, altså det er jo ikke noget, man kan gøjle sig til. Jeg kan jo ikke sige, at jeg er nysgerrig, hvis jeg ikke er det. Jeg er nysgerrig, og det kan jeg mærke, at endnu nu, hvor jeg er blevet 80, jeg er stadigvæk nysgerrig. Jeg har stadigvæk lyst til at gå ud til grænsen og se, hvad der sker hele tiden, og undersøge det, jeg oplever, at undersøge det. Altså simpelthen lysten til at undersøge, at pille tingene fra hinanden og se, hvordan de fungerer, og hvordan mennesket fungerer, hvordan de følelser, der kommer frem og giver sig udtryk, hvordan det er skabt. Jamen, det er jo meget vigtigt. Det er jo enormt vigtigt netop i dag, hvor den der afvisning af det fremmede er så markant, at man bliver forskrækket over det. Jeg bor jo ikke i Danmark. Jeg bor i Haiti, altså blandt andet simpelthen som følge af, at jeg altid har søgt steder, hvor jeg har følt mig udfordret. Ikke fordi jeg vil sige, at det er særlig vigtigt og helgenagtigt at vælge et sted som Haiti, men min nysgerrighed er hele tiden blevet pirret der. Og derfor holder jeg fast ved de valg, jeg har foretaget. Det er jo vigtigt at foretage nogle valg i livet. Jeg foretager valg hele tiden. De koster samtidig noget, men det er jo vigtigt, at man følger sin tilbøjelighed, sin nysgerrighed simpelthen i livet. Det er det, jeg har som livsmotto. Men hvad er det, der er, Susanne? Så I lader til at være fuldstændig enige om, at undersøgelsen af det fremmede og af det fjerne er vigtig. Men hvorfor er det så vigtigt? For I lader jo også begge to til at være nogen, der dyrker det nære. Jo, det er ikke kun undersøgelsen af det fremmede. Jeg tror også, at jeg har selv et behov for at være den fremmede. Og det må du jo også have. Ja. Ja. Og du er taget fra Aarhus til Haiti, og jeg er taget, lad os sige, fra Bangkok til Vestjylland. Og Vestjylland er simpelthen så det er lige så fremmedartet som voodoo i Haiti. Det er det. Hvorfor? Jamen altså, jeg har kendt, og jeg kender stadigvæk mennesker, der har arbejdet som tyende på gårdene, og som har sovet sammen med dyrene. At de ligesom har tjent på gårdene og er vokset op ved at sove sammen med dyrene. Det var sådan en lovgivning, som Jeppe Aakjær fik lavet om på i begyndelsen af 1900-tallet. Men det tager jo lang tid at implementere den slags ting. Så jeg har altså kendt en anden slags mennesker, end jeg er vokset op med. Og det er statistisk set de fattigste mennesker i Danmark. Og du har valgt den fattigste ø i verden, ikke? Jo. Det har og hvorfor har vi det? Ja, det er jo ikke for at være fattige. Men er det for at være fremmede? At mærke, at man har et hjerte, der kan bevæge sig. Altså det mener jeg virkelig, altså, hvis jeg skal forsimple det. Altså at man bevæges jo af det, man ser. Og det er jo ikke det samme. Det misforstås jo meget ofte, det der med, at du tager et sted hen, hvor der er ulykker, hvor der er fattigdom, og så tror folk, at man søger lige præcis ulykken. Men det er jo ikke det. Jeg søger at forstå, hvad der er de steder udover ulykke. Altså det er jo også altså menneskelige egenskaber som stolthed, som kærlighed, som altså alt det elementære. Det er jo de steder, hvor vi søger. Også i Haiti, hvor du selv har været. Man ser jo det menneskelige så tydeligt som ingen steder i Haiti. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Jo, gør man også det på Vestjylland? Ja, men altså det gør man jo i den forstand, at jeg tror, vi søger det virkelige. Ja. Og i en fremmedgjort verden, så skal man jo virkelig lede efter steder, hvor man kan mærke virkeligheden.
Og Jørgen siger, at noget, der bevæger hjertet. Jeg tænker på, når H.C. Andersen rejste rundt i Europa, han var jo simpelthen så følsom som et espeløv. Mm. Og han var så angst for alt. Men så snart han hørte om en ildebrand eller et jordskælv, så skrev han mig derhen, ikke? du har jo virkelig været rystet. Ja. Og bevæget af jordskæld. Det må være sådan den mest fundamentalt rystende. Ja, det er jo ikke noget, jeg har opsøgt. Nej. Altså jordskæld, det kan man jo ikke, altså det vil man helst undvære, synes jeg. Og hvis jeg vidste, at der kom en jordskæld lige præcis på den dato, hvis der havde været afmærket i kalenderen, der kommer jordskæld, så ville jeg garanteret ikke have været der. Der havde jeg sørget for at være i Danmark, under trygge forhold sammen med min familie, og nyt det, og så tænkt på, når nu sker det. Men det kan man jo ikke have med. Man har jo ikke nogen mulighed for at værne sig mod et jordskælv. Det sker helt uventet og slår mig hårdt. Og det er klart, det har været en omvæltende oplevelse for mig. Fuldstændig omvæltende. En traumatiserende oplevelse, kan man også kalde det. Og nogle af de gæster, jeg havde på det tidspunkt fra Danmark, nogle af dem var meget traumatiserede og lider stadigvæk. Det lyder åndssvagt, men det er, de lider stadigvæk af det, de oplevede dengang. Det er ikke noget, man bare lige absorberer, og så bare kommer videre. Sådan er det ikke. Altså, sådan nogle oplevelser, det er jo nogen, som man ikke abonnerer på, absolut ikke, men som kommer, og så kommer de kraftigt, og så må man ligesom have dem med resten af vejen. Sådan er det bare. Hvorfor kommer jeg til at tale om det? Jamen, det er, fordi du siger, at jordskælvet selvfølgelig, at det gjorde et stærkt indtryk. Det gjorde det selvfølgelig. Men jeg tænker også på, når jeg læser din sidste bog, hvor du både skriver om jordskælvet, men du skriver også om sådan opløsningstendenser i civilisationen eller den vestlige verden, uden at du vil komme for meget ind på det, fordi som æstetiker vil du ikke sige noget grimt. Nej, det vil jeg ikke. og det vil blive meget kedeligt, hvis man skulle tale om det politiske nu om dagen. Ikke? Men, jeg vil heller ikke debattere. Hvad? Jeg gider heller ikke at debattere. Nej, det gider vi ikke. Simpelthen. Nej. Men man kan godt tale om den følelse, det er at fornemme, at den verden, man har kendt, skrider under fødderne på en. Ja. At det tror jeg, at mange mennesker føler. Og altså, der breder sig en angst og et behov for mure og grænser og i en eller anden illusion om, at verden kan blive et sikkert sted. Mm. Og jeg tror aldrig, den vil blive det. Nej, det tror jeg heller ikke. Men altså nu, når du taler om jordens skælver, så er det klart, at det mest indlysende klare oplevelse af det. Det er jo altså at være et sted, hvor der lige har været jordskælv, og så kommer de der efterskælv hvert kvarter i flere døgn efter. Jamen der mærker man, altså, og det, altså der bliver det jo kun symbolik i forhold til det, du taler om. Men alligevel så er det jo uudsletteligt for mig følelsen af, at her er jorden ikke sikker. Jorden skælver faktisk. Den ryster under mig. Hvad sker der? Er der noget som helst fornuft eller noget som helst sammenhængende tilbage? Jamen, den følelse, den må man jo håndtere. Den er man op imod. Og den er sådan, at den er svær at forstå, simpelthen. Det er svært at forstå det. Jeg havde ingen mulighed for at forstå, hvad der skete i lang tid efter. Jeg var helt slået ud, deprimeret og ikke i stand til at bearbejde det, jeg havde oplevet. Jeg tror, min regning var, at jeg kunne skrive om det. Jeg kunne prøve, og jeg satte mig for som et projekt at beskrive, hvad der skete sekund for sekund, den dag, hvor det skete. Altså, det er jo en lærestreg, det er jo en livserfaring, at jeg kender ikke noget bedre eksempel på, at litterære skaben eller kunst, eller bare det at koncentrere sig, at det kan føre videre, at føre igen en frelst igennem en sådan omstyrtende oplevelse. Jordskælvet og opløsningen som symbol i den her snak, er det noget, I oplever er stærkere og større i dag, end i jeres ungdom? Er opløsningen, vi taler tit om, at alt er i opløsning. Nogle bruger ordet disruption, nogle siger bare opløsning. Er opløsningen voldsommere i dag, end den var for 40 år siden? Eller er det bare noget, vi tror? Fordi det tror vi generation efter generation, at det har der aldrig været værre.
Det kommer jo an på, hvilket synspunkt man ser det ja, fra. Men det er altså, jeres oplevelse. Hvis man ser det som en kvantefysiker, så er det er bevægelsen helt okay, ikke? Men det er noget helt andet end det, der blev kaldt for ungdomsoprøret, og altså hvordan institutionerne brød sammen eller blev forandret, fordi der faktisk ikke rigtig var en modstand, der kunne holde mod den ungdomskraft, der kom. Men det var stadigvæk et samfund, som man kunne genkende, da hippierne var blevet voksne. Jeg tror, hverken du eller jeg har været hippier eller sådan ungdomsoprør. Det har vi da ikke været, vel? Overhovedet ikke. Jeg har aldrig været fristet. Aldrig været, for jeg så til min undren alle mine kammerater og sådan noget. Men ja. Nej, jeg har aldrig været fristet af det. Nej. Tværtimod, så reagerede jeg imod det. Ja. Ja. Og det var den periode, jeg lavede Det Perfekte Menneske, som jo er total modsigelse af af det der, den der opløsningstendens. Ja, altså det var jo mere med sideskilning, end med at lade håret at vokse, ikke? Jo. Det er først nu, det vokser. men hvorfor var I begge, hvis man skal tale om et oprør, hvorfor gjorde I snart oprør mod oprøret? Vi gjorde ikke oprør. Vi lod det bare være, ikke? Jo, lige præcis. Vi lod det bare være. Men var det ikke fristende at hoppe med ombord? Nej, det var ikke fristende. Vi har aldrig været sådan nogen, der gik med strømmen, vel? Nej. Nej. Det var ikke fristende, Stephanie. Det var det overhovedet ikke. Det var noget, der vi så ske. Og så måtte vi lade det køre selv, ikke? Og så tog man sine antropologiske briller på, ikke? Mm. Og så, hvad det var. Ja. Og jeg har da profiteret meget af det i mine bøger. Ja, selvfølgelig. Ja. Fordi der kom jo en tidsånd, hvor man kunne tænke og skrive ting, som ikke havde været mulige før i tiden. Ja. Altså, kan du huske de der romantiske film fra 50'erne med Cary Grant? Ja, for sådan. Der var jo ikke så meget som et kys i. Nej, men de var gode at leve, synes jeg. De var sindssygt gode. Ja, ja. Jeg ser dem nu. I har jo netop begge to undersøgt, både herhjemme og i den grad også ude i verden, kærligheden og parforholdet. Det er erfaringer, som står stærkt i begge jeres forfatterskaber, men I har begge to faktisk allerede nu været inde på det. Det har også visse konsekvenser, både at vælge at leve på den måde, eller vælge at fortsætte undersøgelsen af det. Hvad har konsekvenserne været for jer som både kunstnere, men også offentlige personer? Har du oplevet konsekvenserne, Susanne? Jamen, jeg har jo ikke oplevet noget alternativ. Så det er jo bare sådan, som mit liv blev. Og jeg vil sige, at det værste, det er jo sådan en stalkervirksomhed. Hvad mener du med det? Det er, at man kan få nogle mennesker, som ikke vil opgive, som har en som tvangstanke. Ikke? Og det findes der jo ingen helbredelse for. Du har oplevet det. Er du sindssyg? Mm. I årevis. Og folk, der kommer i fængsel, og det er altså fuldstændig ulideligt. Mm. Og det vil sige, at egentlig så burde man jo flytte til et andet land og skrive på et nyt sprog og få en ny identitet. Men der var jeg altså knyttet til Vestjylland og til det danske sprog. Jørgen, har du haft stalkere? Nej, det synes jeg ikke, jeg har. Nej. Jeg har haft forfølgere, kan man sige. Ikke? Det har jeg har ikke haft stalkere, nej. Jeg var selvfølgelig ikke glad for den måde, som pressen modtog en af mine bøger på. Nemlig den med Kokkens datter, Det Uperfekte Menneske, bind 1. Der var der meget ballade. Der var en masse, der skulle gøre sig klog på det, som ikke havde læst den. Og som lynhurtigt dømte, at det var lige noget, de kunne forse i. Og det førte jo ikke til noget godt overhovedet. Det førte heller ikke til noget, der kunne føre til en fornuftig debat. Altså, jeg afstod totalt fra at deltage i det, som du ved. Ikke? Det gjorde jeg fuldstændig. Jeg ville ikke. Og jeg blev også rådet fra. Fordi det ville bare formudre vandene yderligere, hvis jeg skulle stå og stille mig op og forsvare et eller andet, der bliver alt for luftigt til sidst. Så jeg har oplevet modvilje, altså forfølgelse i en bestemt målestok. Jeg skal ikke beklage mig. Det har jeg, for det første har jeg overstået det. For det andet er det faldet til ro i den grad. Mere enden nærmest. Ikke? Og for det tredje, så ved jeg ikke. Jamen det er ikke noget problem mere. Hele stormen omkring Kokkens datter,
Ja. Var den debat symptomatisk for noget som helst, eller var det hysteri? Hvordan ser jeg er sikker på, at den var symptomatisk for noget som helst. For noget. Og det er der også nogen, der har gjort sig kloge på, der har skrevet bøger om debatten. Altså, det er jo helt absurd. Det er jo sådan en oppustelig størrelse, simpelthen. Men jeg gider ikke forholde mig til det. Mm. Fordi jeg havde det synspunkt, og det holder jeg fast ved, og det har også været gavnligt, for det har hjulpet mig igennem det. Jeg har ikke haft nogen store problemer med at komme igennem den krise. Altså, fordi det var egentlig værst for mine børn, som så det ske, og som stod vagt om mig, som de altid har gjort i kriser. Og det gjorde de også i denne her krise. Men selv har jeg ikke følt anledning til at gå ind i en debat eller forsvare og sige, det her det er et synspunkt, jeg vil forsvare. Nej, for jeg har aldrig syntes, jeg gjorde noget forkert. Gjorde Jørgen noget forkert, Susanne? Altså, at Jørgen skriver som forfatter og digter, og skal skrive nøjagtigt af det, han vil. Og det er jo altid ulykkeligt, når det bliver taget til indtægt for ideologiske slagsmål. Men dem skal digteren jo ikke være en del af. Dem skal man jo ikke deltage i, og man skal aldrig forsvare sig. Men det, altså, hvis det er symptomatisk på noget, så er det vel, at Danmark er et harmonisk lille konsensusland, hvor man ikke kan forstå feudale forhold, for eksempel. Mm. Altså, i Haiti, det er jo en postkolonial feudal samfundsstruktur, og hvis man ikke kan tilpasse sig det, så må man jo flytte væk. Ja. Og, men altså, Karen Blixen, hun bliver jo en gang imellem, så kommer det frem igen, at hun var racist. Som kolonialist i Kenya, ikke? Og de der ideologiske ting, de kommer op hele tiden. Men lad dem. Lad dem. Lad dem fare, ja. Jamen, altså, jeg føler heller ingen som helst lyst eller til at tage revanche eller til at sige, sådan var det slet ikke. Hvad fanden, det må folk sgu da kunne se. Altså, det er jo faldet fra hinanden hele det der stillads, de bygget op. Det er det der. Og det er jeg kun glad for, men det er ikke noget, jeg hoverer med. Jeg har heller aldrig søgt revanche over nogle af dem, som forfulgte mig. Det er aldrig søgt revanche. Aldrig gået imod, prøvet at rette noget. Nej, for sandt, det må de selv leve med. Og jeg konstaterer selvfølgelig så meget des mere, med så meget des mere, jeg vil ikke sige skadefryd, men alligevel med en vis tilfredsstillelse, at de synspunkter, de er faldet helt fra hinanden. Og modstanderne er måske bortset fra enkelte, som jeg ikke gider tænke på, de er faldet fra hinanden. Susanne, du har jo også flere gange befundet dig i stormvejr. Der har været dem, der har været regulært vrede på dig, fordi de mente, at du forsøgte at opløse kernefamilien. Der har været dem, der har været vrede på dig, næsten måske de omvendte årsager. Der har været feminister, der ikke mente, at du var en rigtig feminist eller en rigtig rødstrømpe. Har den offentlige mening påvirket dig, når du ser tilbage i forhold til dit virke? Det kan jeg faktisk ikke vide. Altså, jeg har ikke... Jeg har distanceret mig fra det på den måde, at jeg altid har tænkt, at hvis du vil være detached i forhold til had og hets, så må du også give afkald på at nyde ros. Og det har jeg faktisk gjort, for at holde den der ligevægt. Men jeg ved jo ikke, hvor meget det har påvirket en, fordi der kan jo også godt ligge en inspiration i det. At der kan jo godt ulme en eller anden vrede ind i en, hvor man finder et nyt sted at skrive fra. Ikke som svar på det, der er sket, men det kan skubbe en i en helt anden retning. Men vil det sige, at du ikke nyder ros? Altså, jeg tager det som den venlighed, det er, og tager imod det elskværdigt, ja. Men det er ikke noget... Altså, jeg går ikke ind for det der med identitet. At man skal bygge sin identitet op med komplimenter. Nej. Jørgen, hvordan har du det med ros? Jeg har det godt med ros. Rigtig godt. Det kan jeg næsten ikke få nok af. Men det beroser ikke mit sind, det vil jeg sige. Det gør det altså ikke. Det er jo ikke sådan, at jeg skriver for at skabe ros. Rosen, den kommer af sig selv. Og det er sådan, det skal være. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skal tale lidt om det eftermæle, som I bygger op. Men inden vi gør det, så har jeg fået logget jer begge to med på et eksperiment. For det er ikke nok med, at det er
første gang, at Susanne Brøgger og Jørgen Leth, de sidder sammen på en scene. Nu skal I også være vidne til noget. Det kan simpelthen gå begge veje. Det kan blive en dreng og en pige, som man siger. Men nu skal I være vidne til, at Susanne Brøgger og Jørgen Leth, de læser op af hinandens værker. Det har vi heller ikke prøvet før. Jørgen, i foråret der udgav Susanne jo Koral, som er en slags, hvad kan vi sige, nykomponering vel af Creme Fraiche og Ja og Transparence. Nu, jeg har fået lukket Jørgen til at læse et lille stykke op herfra, og jeg har fået lukket Susanne til at læse et stykke op fra Jørgens seneste bog, men jeg er her jo. Skal vi ikke begynde jo, med dig, Jørgen? Jo, så må du bestemme dig for en rækkefølge. Ja, men ved du hvad, hvis du læser op først, ja. Gør det, du får den her. Fint. Jeg kan ikke læse de første ord, og jeg kan ikke udtale dem. Halvvej. Hjermut. Kan du ikke tale hebraisk? Nej, det kan jeg ikke. Og det er hebraisk. Nå, men var det sådan forsøgsvis udtale? Ja. Halvvejs. Det er Herren, der udtaler, bare den holder den her, altså jorden. Og for sent. Efter syvende forsøg. Ja. Okay. Den er sagt så. Der var sket det, at jeg havde mistet min bagage, sandsynligvis ved Stillehavet. Så jeg ikke havde andet tilbage end et lille blonde lommetørklæde, som jeg hver aften vaskede for tårer og hængte til tørre på det sted, hvor morgensolen ville stråle. Det var ikke kurven, jeg havde tabt, med tepotten og hattene og sommerfuglen på klippen. Alt det havde jeg som en helt glemt, og hvis nogen havde bragt det på bane, havde det kun været pinligt. For hvis der er noget, jeg ikke kan holde ud at tænke på, så er det fortiden. Det er ikke andet end pinlighed på pinlighed. Jeg har det ligesom små børn. Når de er 6 år, kan de ikke holde ud at tænke på, hvor dumme de var, dengang de var 5½. Vil du høre, hvor dum jeg var, dengang jeg var 5½? Spørger de med overbærende hovedrysten. Ganske legitimt i øvrigt, da sagen jo er, at de faktisk har forandret sig. Hos børn er tanken endnu ikke sivet ind, at forandringen er umulig. Og den tanke var heller aldrig sivet ind hos mig. Så derfor spørger jeg, vil I høre, hvor dum jeg var, dengang jeg var 30? Men jeg er her jo. Tvivler du? Godt. En dag uden indhold, er det en god dag? Ja, helt klart. Det er en indholdsrig dag, en dag uden indhold. Det er det, jeg vil have. Vi er på vej derhen, at tømme dagen for indhold. At tage betydningen ud af de enkelte ting og handlinger. At tale om det hele i store flager uden detaljer, det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at snakke om andre, men jeg kan bedst lide at snakke om mig selv. Jeg vil gerne have lidt selskab, men samtidig vil jeg gerne være den ensomme mand med det indre mørke. Der er kun et ord for den følelse, der rammer mig og banker mig tilbage i sengen hver dag. Livslede. Jeg kan da forstå, at det ikke er godt bare at sove og sove, og foretrække de syner, jeg får i den tilstand, end at vågne op til noget en kedelig grå hverdag. Nu sidder jeg her ved computeren. Jeg gider ikke gå i bad endnu. Men om lidt. Og hvad så? Samme kedelige plan. Ned til museets ikke særlig hyggelige café, fordi det er et sted, hvor jeg kan få en god kop kaffe. Tiden tikker. Det er en gyser. Kan jeg komme op og ud? 11.04. Klokken 11.04. Statement. Beslutning. Jeg sidder i mit værelse i det store hus. 11.07. Nu bryder jeg ud af det. 11.08. Nu. Jeg hører skridt på gangen. Der er nogen, der er i gang. 11.10. Jeg vil også gerne. Noget. Har jeg en plan? Nej, ikke rigtigt. Jeg gider ikke de ting, der er foreslået. Det kunne man godt bare have lyttet videre. Det kunne man ikke. Jo.
Jeg sidder og overvejer, om I burde sådan for alvor måske indtale hinandens lydbøger på et tidspunkt. Det virkede utrolig naturligt. Hvordan var det at læse op på den måde? Jeg synes, det var skønt. Ja. Det er skønt at læse en andens ord op. Det er det virkelig. Det må jeg sige. Og man, altså, man finder jo med det samme mening. Altså, jeg har jo først fået den her tekst, som du ved, for lidt siden. Jeg har ikke læst den før heller. Og det må jeg så med skyldighed berette. Ikke? Altså, det har jeg ikke, men jeg kunne skide godt lide at læse den op. Der var en spændstighed, og ja, det behøver ikke give en karakter, men det var bare en oplevelse at læse den op. Kunne du lide at læse Jørgen op? Jeg kunne vældig godt lide at læse den op. Og blandt andet fordi, at Jørgen bruger et ord, jeg aldrig har våget at bruge hele mit liv. Og det er et meget, meget dansk ord. Men, og det er agide. Ja. Okay. Altså, jeg har ikke våget, som sagt, at sige nogen gange, sende hverken til mig selv eller andre. Jeg gider ikke. Men jeg tror, jeg vil begynde på det fra nu af. Det er godt. Det er et udmærket ord. Det er et udmærket ja, ord. Ja, ved du hvad, det er, så, det er virkelig et dansk ord. Ja. Fordi du kan ikke, hvad hedder det på engelsk, på tysk, på fransk, ça n'existe pas. Nej. Det er dansk. Oh, det er fantastisk. Agide, ja. Og det der bløde D, det findes ja. Heller ikke på ja. Andre sprog. Ja, ja. Det er simpelthen Danmark i nødskal. Agide. Det er godt. Det er godt. Tænker I over, hvilket eftermæle det er, I gerne vil efterlade jer? Jørgen? Nej, men derfor må man vel godt stille spørgsmålet. Jeg ved, at det er noget, som, ja. som der i hvert fald er stof til eftertanke i, nemlig. Jamen selvfølgelig. Altså, det er da klart, at man begynder at få tanken, at man skal rydde op. Ikke? Altså, det er jo klart. Det har jeg da antagelig. Så jeg er også meget travlt, fordi jeg synes, jeg skal skrive alt det, som jeg ikke har fået skrevet. Jeg synes ikke altid, at jeg har fået lavet det vigtigste. Det er som om, det resterer stadigvæk. Og det er en mærkelig følelse. Altså, at man ikke... Altså, jeg har jo set andre ældre forfattere, som bliver færdige, og som så efterlader sig sådan nogle smuler, der ikke rigtig er noget specielt substans ved. Men ser det ikke ud for mig. Jeg har stadigvæk nogle vigtige ting, jeg gerne vil lave. Og jeg vil gerne have bedre fat i dem, simpelthen. Så det er mere sådan et spørgsmål om en vilje til at skabe noget ud af det, der ligger som muligheder for mig. Altså det vil jeg gerne fortsætte. Men jeg har noget, jeg skal have ryddet op. Ikke bare det, men jeg har også noget, jeg skal have fyldt ud, som ikke er fyldt ud. Sådan, det er den følelse, jeg tit har. Og mere og mere. Og derfor er det her år for eksempel er ekstremt intenst for mig. Og de næste år bliver det også. Tænker du over dit eftermæle, Susanne, eller tænker du... Jeg skal lige høre, hvad mener du med noget, du skal fylde ud? Det er altså nogle tomrum, som jeg ved ligger for mig. Nogle ting, jeg kan, men som jeg ikke har haft kræfter eller energi til at tage fat på. Det er sådan nogle tomrum, jeg taler om. Er det fordi, de er kedelige? Nej, det er det sgu ikke. Det er mere fordi, at det kræver mange kræfter, meget langtidskoncentration og så videre. Altså, det er et spørgsmål om at have kræfterne til. Det er noget af det, jeg skriver om faktisk der, ikke? Ja, det er jo så at få åndskræfterne, ikke? Hvad? Det er jo at få åndskræfterne. Ja, det er det, ja. Fordi vi får jo ikke flere fysiske kræfter. Nej. Nej. Det er heller ikke det, jeg mener. Nej. Den her bog, den er jo tilpassende lille til, at den ikke kræver enormt meget fysiske kræfter. Og det har jeg tænkt mig, at de næste også skal være, men det betyder jo ikke, at de er mindre betydningsfulde. Nej. De kan være mættet med mening og ny indsigt. Ja. Det er det, jeg håber hele tiden. Jeg går hele tiden efter at åbne nye indsigter. Ja. For mig selv og for... Jeg tænker jo ikke ret meget på mine læsere. Jeg tænker på mig selv, når jeg skriver. Ja. Altid. Ja. Kun på mig selv. Ja. Ja. Ikke engang på min forlægger. Nej, det skal man heller ikke. Men jeg synes også, en meditation over skildpadder, ja. At det er utrolig indholdsrigt. Tak. Ja. Og det synes jeg, det er noget, der forstørrer tilværelsen. Ja, det synes jeg også. Og både dybde og... Ja. Jamen, det er jo en af de ting, man opdager... At hvad skal man sige, størrelsesforholdet, emnernes størrelsesforhold, at det er jo helt relativt. Altså. Det har netop fornøjet mig så meget at skrive om skildpadderne, og også tale om skildpadderne i de der spørgehjørne-udsendelser. Fordi det er en stadig
til beskæftigelse for mig. Jeg er et sted, hvor jeg har tilfældigvis har tilgang til at se, hvordan skildpadder lever. Og jeg er dybt optaget af det. Ja, jeg har aldrig været specielt zoologisk interesseret i krybdyr. Det har jeg altså ikke, men lige pludselig føler jeg, at jeg lige så stille bliver en slags ekspert i deres liv. Ikke? Ja, ja. Det er dybt tilfredsstillende. Ja, og det drømmer skildpadder, spørger du, ikke? Jo. Og det er spændende. Ja, det er meget spændende. Det ved jeg ikke, om jeg når frem til et svar på. Ja, det er langt. Men jeg har det på samme måde som Jørgen, at jeg har en hel række ting, jeg meget gerne vil nå at lave. Jeg har også følelsen af, at det er det vigtigste, der står tilbage. Som om, at man sådan hele tiden har skrevet udenom. Ja. Og fordi det egentlig, det kunne man altid gøre, ikke? Men nu nærmer tiden sig jo til, at det egentlig snart må finde sted, ikke? Eller at man må bevæge sig ind på det. Ind på det. Ja, ja. I arbejder jo begge to sammen med, eller I har i hvert fald begge to et godt blik til unge danske kunstnere. Ikke nødvendigvis alene forfattere, men I følger begge to meget med. I enten arbejder sammen med eller fremhæver roser. I forholder jer til mange af de nye talenter, de bestemt unge stemmer. Hvorfor egentlig? Er det for at give en arv videre, eller er det for at fortsætte med at udvikle sig? Jeg kan godt se, hvis jeg må svare først, altså, at det er en evig glæde og en evig tilfredsstillelse, at for eksempel kunne fortælle unge filminstruktører noget, som kan bruges. Altså, jeg føler, jeg vil ikke sige en forpligtelse overhovedet ikke. Det er ikke sådan et kedeligt ord som det. Det er mere det, at jeg kan faktisk fortælle dem noget, som kan bruges til noget, altså som jeg synes kunne åbne øjnene for nogen, der ellers har lukket øjnene. Ikke? Det må jeg sige, det føler jeg virkelig en. Og det samme med digteriet, altså, at jeg synes jo i sig selv, at man godt må være bekendt, at man fremviser nogle eksempler. Simpelthen. Og det lyder meget selvoptaget og sådan noget, men det er jo ikke sådan, jeg tænker. Jeg tænker, at det er faktisk, fordi man har fundet en måde, som man godt vil fortælle videre. Og så er jeg simpelthen meget optaget af, hvad de laver, de unge mennesker. Der er mange unge digtere, som jeg er meget optaget af. Hvorfor gør du det, Susanne? Du følger med i nye forfatterskaber. Nogle gange så skriver du endda på Twitter, hvor du takker for en ny bog eller en læseoplevelse, du har haft. Det er jo noget, der betyder vanvittigt meget for de unge. Jeg tænker bare, at vi lever i den der pagt mellem de døde og de endnu ufødte, og at vi er sådan et lille led i en lang kæde, og at jeg selv opsøgte som ung så litterære koryfæer som Borges i Buenos Aires og Henry Miller i Los Angeles og Isaac Singer i New York, og de tog imod mig, og det var et fantastisk boost. Det føltes som en velsignelse i den forstand, at man følte, Gud, man har lov til at blive forfatter. Ja. Og derfor ved jeg, at det at få de ældres anerkendelse, og blive set af de ældre, det betyder umådeligt meget. Mm. Og der tror jeg nok, at vores generation har haft tendens til, for det kan man se i hele samfundet, at man har levet som om, efter os kommer syndfloden, bare tænkt på sig selv, uden at tænke på den arv, man skal give videre. Så det er ikke sådan, at jeg sidder og læser folks manuskripter. Man kan ikke sende manuskripter til mig. Men hvis jeg møder nogle unge talenter, så synes jeg, det er livsbekræftende for mig selv. Hvis I kunne give jer selv et godt råd med alt det, I ved i dag, på ryggen af den her lange karriere. Hvis I kunne give den unge kunstner Brygger et godt råd. Hvis du, Jørgen, kunne give den unge kunstner Jørgen Leth et godt råd. Hvad ville det så være med alle de... Det har vi ikke forberedt. Nej, det har vi ikke. Nej, det har vi sgu ikke. Hold fast. Hold fast ved den kurs, som man vælger, og så prøv at se, hvor den fører hen. Så enkelt er det at følge sin nysgerrighed og holde fast ved den som udgangspunkt. Og det er det, der gælder mest, det er, at nysgerrigheden baner vej for erkendelse og for, også for skaben, for håndværk på en måde. Jeg er meget optaget af, at håndværket er godt.
altså skrivehåndværket, ikke? Og det er uanset, om man bruger mange ord eller få ord, så er det meget spændende, men det kommer alt sammen af, at man bruger sin erfaring til at orientere sig, også i de kunstneriske genrer. Altså, man kan se kunstnere, som kan føre en videre, altså billede, og det er jo fordi, man låner fra dem alle sammen, for billedkunstnere har altid været en kæmpe inspiration for mig. Og jeg opsøger meget Talaer og Erik A. og så videre. Altså en hel flok af kunstnere, som hvis skridt frem betyder noget i min erkendelse. Og det kan jeg godt bruge til noget. Det gør hovedet klare. Og jeg ved ikke, om det kan omsættes direkte, men det er i hvert fald en horisont, der løftes af at følge kunstnerne. Så det er det. Også jazzen har haft en kæmpe indflydelse på. Og Susanne glemte i sin nævnelse af personligheder, som hun har mødt og direkte haft kontakt med. Så glemmer hun jo en meget vigtig pianist, der hedder Duke Jordan, som hun har haft som lærer. Det synes jeg er helt enestående. En af de musikere, jeg beundrer allermest fra jazzen, har Susanne ved Gud haft som lærer. Og du er stadig helt bumt, at det er Duke Jordan. Jeg kan ikke forstå det. Det er skønt. Nu laver jeg sådan en bro, som hedder Apropos fortiden. Nu lægger jeg papirerne frem, ikke? Fordi nu begynder jeg at blive nervøs. Nogle af jer har måske læst i Jørgens erindringer, der er et kapitel, der hedder Europæiske kvinder. I det kapitel, der optræder Susanne Brøgger, blandt andre. Det er et møde tilbage i 70'erne. Og vi har jo netop talt om, hvordan I gennem jeres værker har trukket meget på jeres egne liv og jeres egne erfaringer. Så nu tænker jeg bare, Jørgen, hvordan er det egentlig at sidde her? Det er første gang, I er på en scene sammen. Det er ikke første gang, I mødes. Ved siden af en forfatter, som du har kendt i dine yngre dage, og som du har skrevet om i dine erindringer. Ja. Jamen, det er en meget speciel oplevelse, som jeg også har tilvisket dig. Det er det jo, fordi jeg har været vild med Susanne på mange måder. Og vi har også en fælles erindring, tror jeg. Men den tror jeg ikke, man skal komme ind på, når nu Susanne jo selv i og for sig har lukket bogen med den erindringsbog, der er skrevet af en anden, som jeg tror, Susanne helt sikkert har godkendt hver eneste ord i. Jeg ved det ikke. Nå, okay. Det ved jeg ikke, sådan set. Nej. Ja. Altså, det har jeg ikke blandet mig i. Hvad er det, du vil? Ja. Det, jeg gerne vil, vi er i slutningen af seancen nu, så vi må godt det her. Jeg vil gerne høre, Jørgen, er du sur over, at du har skrevet om Susanne, og Susanne ikke har skrevet om dig? Ja, det har jeg ikke tænkt på før, men det er jeg nu, du spørger mig. Ja, det er jeg. Ja, altså jeg er specielt sur over, at en bestemt hændelse, som vi har haft sammen, ikke er blevet beskrevet noget sted. Så heller ikke i den bog, som hun har lavet en anden skrive om sit liv. Det er meget... Jeg er ikke så sur, at det går ondt. Det er jeg ikke. Men jeg tænker bare, når vi er her, det handler om fællesmængde. I har været enormt generøs over for hinanden. Vi har talt om, hvad I har til fælles. Hvis Jørgen er sur nu... Men vi er ikke sur nu. Nej, du er ikke sur længere, vel? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Men kan vi give ham et trøstende ord med på vejen, Susanne? Jeg ved ikke, om det er trøstende. Men Jørgen, kan du huske, at dengang vi kendte hinanden, at jeg spurgte, om du ville filme, mens jeg begik selvmord? Ja. Ja, det var en frygtelig tanke, det kan jeg godt huske. Og du nægtede? Hvad? Du nægtede? Ja, selvfølgelig nægtede jeg. Selvfølgelig gør jeg det. Jamen, det kunne jeg aldrig drømme om. Ja. Men det skulle have været et kunstværk. Ja, det er klart, Susanne. Ja. Jeg kan huske, at vi havde det hyggeligt sammen på det tidspunkt. Det kan jeg. Jeg kan huske... nogle gyldne laner, som man gled ned ad. Gyldne silkelaner. Er det rigtigt? Er det spørgt mig? Ja. Var der andre til stede?
Det var jo 70'erne. Der var ikke andre til stede, det var det selvfølgelig ikke. Men det er jo et dybt vand, du har smidt os ud på. Ja, det er det, jeg ved det godt. Fandme. Jeg blev bare nødt til det, fordi det er muligvis den eneste gang, jeg får lov til at sidde med jer, og jeg har været nysgerrig, og jeg vil våge påstå, at der er nogen, der måske synes, det er grænseoverskridende, når vi taler om det her, men jeg vil til gengæld også våge påstå, at I glemmer ikke, at vi lige har haft den her snak. Nej, men det er jo under alle omstændigheder interessant, at ingen husker det samme. Det er det, jeg skulle sige, det er for jer. Ja. Det lyder som om, jeg har to meget forskellige minder. Ja. Ja. Du taler om silkelagen, og du taler om selvmord. Ja. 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 Det er Men kan det blive for meget, når man tager så meget udgangspunkt i sit eget liv og sine egne erfaringer i sin litteratur? At tale om det? Ja. Nej, det kan det vel ikke, kan man sige. Men altså, på den anden side, så er det at skrive og det at fremstille det, det er jo sig selv et værn. Mm. Altså, det er jo noget, man gør, fordi det er den måde, man kan... Altså, når jeg skriver, så synes jeg, at det på en måde er hæmningsløst. Og det skal være det. Altså, det vil sige, at man skriver... men det misforstås jo enormt meget, og det oplever jeg jo der med Kongens Datter, at det misforstås totalt. Der er en fuldstændig mangel på æstetisk oplevelse af, hvad der egentlig sker. Men, eller strategi, altså, hvad der egentlig er, den er strategien for, hvordan man skriver. Men jeg oplever det selv som, at jeg skriver for at befri mig for, at det bare ligger og roder, og at man så... Hvem skal man fortælle noget som helst, hvis man ikke skriver det til papiret? Det er jo papiret er ens fortrolige. Det er jo ens ven. Redskabet er ens ven. Og intet andet er så tilbyder sig så klart som papiret. Men man skriver jo ikke alt. Altså, jeg vil jo ikke skrive det her, vi sidder og taler om nu. Man kan faktisk ikke bestemme selv, hvad man skriver. Jeg tror på det, som Wittgenstein siger, at søvn og skrift er i familie. Det er ikke noget, man gør, det er noget, der sker. Og man kan ikke, man er ikke selv herre over det. Det er helt rigtigt. Det er jeg helt enig med dig i, og det oplevede jeg senest med den der bog. Jeg har simpelthen den her kørt, den er skrevet, uden at jeg har kontrolleret den. Altså, så det lyder som en vild påstand, men det er i virkeligheden sandheden om, hvordan den sådan proces kommer til. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Og det er jo virkelig, det lyder religiøst, og jeg er jo ikke ret religiøs, vil jeg sige, men jeg oplever det sådan, at pludselig kommer sproget til stede, fordi man altså har anbragt sig selv i en situation, hvor det kan komme til stede. Det er meget mærkeligt, og det gør mig mere og mere, hvad skal man sige, ikke religiøs, men mere og mere... Ydmyg, ja. Godt, tak. Det er rigtigt, ydmyg. Det er det helt rigtige ord. Det gør det. Er I blevet mere ydmyg gennem årene? Ja, bestemt. Jeg er i hvert fald. Ja. Selvom jeg godt vil have ros. Det ene udelukker ikke nødvendigvis det andet. Nej. Jeg synes, når jeg ser tilbage, at jeg har været vanvittig hård. Og må regne med, at det havde været nødvendigt for mig at være så hård for at overleve. Nu på mine ældre dage, der har jeg råd til at være mere sårbar og skrøbelig. Jeg agter ikke at beskytte mig rigtigt. Mm. Er det et bedre sted at være? Ja, det synes jeg. At man ikke skal blive til noget. Ja. Det forstår jeg fuldstændig. Det er jeg helt enig med Susanne i. Helt. Jeg synes i virkeligheden, at det er et rigtig, rigtig fint sted at runde af for den her snak. Jeg vil gerne sige tak, fordi I har været så generøse over for publikum, men også over for hinanden. Og så fordi jeg har fundet jer i lidt af hvert herfra. Det har været en stor fornøjelse at møde jer. Tak.